Hej og velkommen til Osbæk Cars. Mit navn er Brian Osbæk. Jeg står her foran hoveddøren til mit kontor her i Dragør, hvor jeg holder til. Og skal til at starte på at lave en video. Den er jo sådan set gået i gang med på Volkswagen T-Roc'en, som står ved mig her. Så kig med på videoen, så tager jeg lige en tur rundt omkring. Lige fortæller lidt omkring den konkrete bil her. Er der noget spændende at sige, så skal jeg nok lige forsøge at få det med. Og selvfølgelig også lige kigge lidt, hvordan ser bilen ud helt generelt. Så kig med på videoen her. Jamen altså, jeg skal lige starte med at sige, at det blæser lidt i dag, så det håber jeg ikke, at det fylder for meget på videoen. Så jeg vil skynde mig at komme i gang. Bilen her har der været en privat ejer på. Den er ret godt udstyret. Den har blandt andet fulde LED-lygter. Man har LED-kørelys, som man kan se hernede. Parkeringssensor både for og bag, og et bakkamera er der også blevet plads til. Den står på de her 17 som alufælge med sommerdæk på, og der følger også nogle vinterhjul med til bilen her. Den er fuld nøglefri betjening, det betyder, at man kan bare gå hen og tage fat i døren. Bilen er låst. Det er den i hvert fald nu, når jeg lige rører på det punkt på døren. Og ellers så har jeg nøglen i min lomme lige nu, og gå hen og tage fat i dørhåndtaget. Og sådan der, så er du klar til afgang. Den er også udstyret med en elektrisk bagklap, så hvis man lige tager fat i Volkswagen-logoet her, så kommer man om til bagagerummet, og der er også en bagagerumsindsats, der er købt med af tidligere ejere. Og ellers igen, jamen tilbage til elbagklappen her. Blindspot er der også, den lille sensor, i hvert fald lampe sidder heroppe og fortæller dig, om der ligger nogen i den blinde vinkel. Følgende her skal vi lige tage et kig på os her på venstre side, og jeg ved godt, at jeg hopper indenfor nu. Lad os tage et kig, inden jeg hopper ind og sidder, så man lige kan få en fornemmelse af, hvordan bilen den tager sig ud. Fuld digital instrumentering, adaptiv farplug er der også. Og jamen altså, bilen er ikke helt ny, men den er generelt i god stand. Man kan godt finde lidt her på indstignings, lister og så videre, men den er ikke på nogen måde ødelagt eller noget. Den er bare brugt, fordi bilen er jo ikke helt ny. Men lad os lige kigge indenfor. Sådan her. Så kommer der lidt mere styr på lyden. Jeg starter bilen op her. Det gør man på start-stop-knappen her, fordi bilen har fuld nøglefri, så der er ikke noget med en lille, tændingslås. Integreret navigation er der, Apple CarPlay er der, og hvis jeg lige viser bakkameraet, så kan jeg gøre det ved lige at gå i bakgear her. Således ser det ud. Og så er der til os kolde skandinaver også tænkt på os. Der er nemlig både sædevarme og retvarme, som er en herlig ting. Og når man har det integreret navigation, så kan man altså også forvise navigationen heroppe på displayet her. Der er mange forskellige muligheder og visningsmuligheder inde i det her digitale instrumentering, som selvfølgelig er lidt mere fikst end det analog. Og der kan man sådan, kan man sige, justere frem og tilbage på kortet, og man kan justere lidt på, hvordan skal viewet være, hvad for en information, hvad man har vist primært osv. Der er altså nogle forskellige ting at sige. Hjerten lyser på dæktrykssensoren, og det er, fordi den lige har fået monteret sommerdækkene, så der skal lige initialiseres en gang en dæktryk der. Bilen her har al service vedligeholdt ved Volkswagen, og det næste service eftersyn om 21.000 km, men faktisk også om godt og vel 2,5 til 3 måneder i forhold til der, hvor jeg sidder op til videoen. Og der er et olieskift om 21.000 km eller 442 dage, så det er altså kun et service eftersyn, som den står for her næste gang. I forbindelse med, at vi monterede sommerhjulene, så konstaterede vi også, at forbremserne de er ved at være moden til en skift. Og det skal jeg selvfølgelig nok sørge for. Hvis du køber bilen her, så skal jeg nok sørge for, at de ting selvfølgelig er udført. Men indtil da, så lader vi den lige stå, for det kunne godt være, at den endte med at blive solgt til en anden autoforhandler, fordi det ser ret ofte ske, og så kommer jeg altså ikke til at lave den ydelse. Vi skal lige tale lidt omkring, at hvis du har en byttebil, så kontakt mig gerne med den. Det behøver ikke være en Volkswagen, det kan også være noget andet. Og ellers er der selvfølgelig nogle fornuftige finansieringstilbud, det kvitterer jeg selvfølgelig også gerne med. Inden jeg slutter videoen her, så skal vi lige tale lidt omkring brændstofforbrug. Bilen her, den kører hele 18,6 km på literen, og det betyder, at du har en årlig grøn ejerafgift, som er rimelig tålelig på ca. 2200 kroner. Og det er altså årligt og ikke halvårligt. Jeg tænker, det var sådan lige en kort gennemgang af Volkswagen her. Jeg synes, jeg har fået de vigtigste ting med, og der står altså en generelt pæn bil med servicepasset, 2 sæt hjul er der, og der er vist også en trækkrog. Det skal jeg lige tænke, om ikke jeg husker rigtigt. Jo, det er der særligt også. Aftalt træk til 1500 kilo. Kontakt mig, hvis du har lyst til at kigge nærmere på bilen, eller egentlig bare vil have en slutseddel, så sender vi det også digitalt. Det er sket masser af gange. Se på min Facebook-side, der er masser af kunder, der har købt en bil uden at have set den, og det handler selvfølgelig om tillid, men der kan du samtidig lige kigge på min Trustpilot, for den er altså også værd at
være en lille smule stolt af. Så til dig, der holdt ud her til sidst på videoen her, tak for det, og så vil jeg ønske dig en fortsat god dag. Hej.